samme øjeblik gør Karin Jans klar til sin øvelse. Hun er 1500 del foran Tourischeva, som kommer på gulvet efter Olga. (9,8) 9,80 til Olga Kardasheva. Karin Jans faldt, og dermed faldt verdensmesterskabet både fra Karin og fra Østtyskland. Efter 7 discipliner at have ydet sit bedste, sker det på det sidste tidspunkt, på et tidspunkt, hvor der mangler 10-12 sekunder af hele øvelsen, og 4 års træning, hård træning, 1,5 års træning, udelukkende til disse mesterskaber, er spildt.